your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you? Don't you? God aften. Ja, jeg vil godt filme lidt. Jeg vil godt til at have et bord. Ja, her. Ja, jeg finder et menukort til dig. Ja. Værsågod. Tak. Jeg vil godt have sådan en der. Ja. Jeg henter det straks. Okay. Ja. Så er den klar, Signe. Ja. Værsågod. Mange tak. Red wine. Let's go to the beach, eat, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Bud Light. Bad bitches like me, it's hard to come by. The Patron, let's go get it down. The sound, yes I'm in the zone. Is it 2, 3? Leave a good tip. I'ma blow all my money. Er virkelig god? Ja, selvfølgelig. Og jeg elsker også navnet. Det er så poetisk og smukt. Hvad hedder den da? Appelsinjuice. Okay. Ja, så er jeg klar til betaling. Ja. Smak godt. Hey, hvad bliver det egentlig? Det bliver... Det bliver 121. Værsgo. Vil der bange med? Nej. Okay. Og det er skal du have appelsinjuice! Appelsinjuice blev. Vi ses! Kokkens mening om denne dejlige appelsinjuice, og han fortæller om hvordan han laver den. Ja, altså allerførst så hælder man noget appelsinjuice. Okay, hvor kan du købe det hen? Ja, man kan købe det i Fakta, og man kan købe det i Bilka og Kvickly, og man kan også købe det i Brugsen faktisk.
Man kan købe det næsten overalt i verden. Hvorfor har du ikke prøvet at lave det selv nogle gange eller sådan? Jo, det har jeg faktisk. Det er også derfor, jeg åbnede den her lille bar. Men du køber det altid. Hvorfor? Ja, jeg køber det, fordi jeg elsker appelsinjuice. Det er mit liv. Er det kun appelsinjuice, du sælger? Ja, det er det faktisk. Og der er rigtig mange, der kan lide det. Jeg får 2 besøgende hver dag. Er det de samme? Nej. Hvad koster sådan et glas? Det er rigtig, rigtig meget. Hvor meget præcis? 200 kroner. Er det fordi, det er direkte fra Fakta og Netto og Brugsen og... Ja, faktisk. Okay, så vises hvordan du laver det. Ja, allerførst så hælder man noget appelsinjuice op i et glas. Og så bagefter, så putter man noget salt, sukker og krejt op i. Og så skal man drikke det. Er det godt? Det smager fantastisk. Nå, men nu vil jeg lige sætte noget kaffe over. Vil I have en kaffe? Nej, tak. Okay. Jeg tror, vi ses. Ses. Your girlfriend was